Tak skal I have. I kan godt høre mig alle sammen, ikke? Det er jo et meget fint lokale, det her. Det er sådan, som vi plejer at have det. Det er jo rigtig godt. Ja, som sagt, jeg kommer fra Københavns Universitet på Institut for Neurovidenskab og Farmakologi. Så jeg ved noget om hjernen, neuro, og jeg ved noget om farmakologi, som er de stoffer, der påvirker hjernen. Min titel er koffeins virkning på hjernen, men man kunne også i stedet for kalde det, koffein, det kemiske hjernevask. Hvorfor at man ynder at kalde det den kemiske hjernevask, det håber I forstår i slutningen af den her præsentation. Jeg vil lige sige, at meget af det, jeg fortæller om i dag, det har I ikke nogen forudsætninger for at vide noget om. Der kommer til at gå lidt for hurtigt fra. Hvis der er et eller andet, hvor jeg siger, hvad er en neuron for eksempel, hvis jeg kommer til at bruge det ord i stedet for en nervecelle, det er det ord, vi bruger, det kan jeg godt komme til i sådan en kampens side. Så ræk lige en finger i vejret, og så tager vi det opklarende spørgsmål der, mens jeg snakker, fordi hvis en af jer har spørgsmål ind i hovedet, så har resten det sikkert også. Der er bare kun få, der tør at række fingrene i vejret og spørge. Så gør bare det er helt i orden. Hvis der er flere sådan spørgsmål sådan generelt om tingene, så tager vi dem bagefter. Mit foredrag vil tage omkring knap 40-45 minutter, og så tager vi nogle spørgsmål bagefter, og så kører fri. Eller hvad jeg gør. Bestemmer læreren? Nej, det bestemmer du. Det bestemmer du. Det bestemmer jeg. Okay. Det første, jeg vil fortælle om, det er lidt om mig. Og det er fordi, nu går jeg i gymnasiet, og I tænker måske, hvad skal jeg blive, når jeg bliver stor? Og hvad er han for en størrelse, ham der står dernede, og hvordan er han blevet til det, som han er blevet til? Det er i hvert fald et spørgsmål, jeg tit får. Så derfor så får jeg lige en introduktion til, hvordan kommer man til at blive hjerneforsker som mig. Og så vil jeg fortælle jer lidt om hjernens opbygning og dens funktion, hvordan ser den ud, og hvad laver de forskellige områder i hjernen. Bare meget kort, så I lige har så meget en idé om, hvordan er den faktisk struktureret. Så går vi ned i de enkelte komponenter i hjernen og kigger på nervecellen. Hvordan ser den ud? Hvad kan den? Og hvordan kommunikerer nervecellerne med hinanden? Og det er helt grundlæggende for at forstå blandt andet, hvad belønningscentret er for noget, men også for at forstå, hvad er det, som kokain gør, der kan ligesom influere på den her kommunikation mellem hjerneceller. Så jeg fortæller om belønningscentret. Hvad er det for en størrelse? Hvorfor bliver det pludselig interessant med belønning? Og centret, det er jo så centret op i hjernen. Det kan godt give nogle associationer til, hvor er vi henne nu, ikke også? Og så til sidst, hvorfor bliver man så afhængig af kokain? Det har det med alt det her at gøre. Så alt det første, det er simpelthen bare en introduktion til at prøve at føre jer ind i emnet og få jer til at forstå, hvad er hjernen for en størrelse, og hvordan er det med de der nerveceller. Og det sidste, det er så kronen på værket. Hvad har kokain med det her at gøre, og hvordan påvirker det så den her kommunikation? Godt. Først lidt om mig. Jeg startede efter gymnasiet, jeg gik på Frederiksborg Gymnasium i Hillerød. Så var jeg ude at rejse 2 år. Og så startede jeg som studerende på Københavns Universitet på et studie, der hedder human biologi. Det var en gang 5,5-årig uddannelse. Og det er en medicinsk forskeruddannelse. Så det er at være læge uden patienter, så at sige. Så det man gør, det er, at man forsker i sygdomslære, og om hvordan man udvikler medicin mod nogle af de her sygdomme. Så efter at være kandidat der, så blev jeg Ph.D.-studerende. Og der er ikke, tror jeg ikke på jer, der er så mange af jer, der ved, hvad en Ph.D.-studerende er. Der er nok nogen, der ikke gør det. Så det er en overbygning til en kandidatuddannelse, hvor man får det, man kalder en doktorgrad. Ph.D. står på filosofidoktor, og der er ikke filosofi. Men den tager 3 år, sådan en, og det er sådan en forskeruddannelsesprogram, hvor man lærer at forske og arbejde i laboratorier og have projekter at gøre. Så efter det, så hvis man gerne vil arbejde på universitet, så skal man kvalificere sig lidt yderligere. Og der tager man typisk et postdoc. Postdoc, det betyder efter doktorgraden. Og den kan tage lang tid. Der er nogen, der aldrig bliver mere end postdocs. Der er nogen, der tager en postdoc på 3 år. Det kunne jeg, men det var fordi jeg var heldig. De fleste har en på 6 eller 9 år. Okay. Efter det, så har man kvalificeret sig til at komme i betragtning til en ansættelse på universitetet. Når man så gør det og får en ansættelse på universitetet, så den første ansættelse, man får, det er sådan en trainee-stilling,
Altså en øvelsesstilling, der varer 4 år, der er midlertidig, og det hedder et adjunktur. Der skal man lære at have en forskergruppe, man skal lære at undervise, man skal øve sig i at kunne skaffe penge til sin forskning, og i det hele taget kvalificere sig til at være god nok til at blive fastansat på universitetet. Og det tager typisk 3 til 4 år, og så efter det, så bliver man lektor. Og det er altså der, hvor jeg er nu. Og så er man fastansat, og så kan man tage det lidt mere roligt, i hvert fald med hensyn til en stilling. Man ved, hvor man skal være, og det er meget svært for dem at fyre en, medmindre man simpelthen ikke gider at lave noget som helst. Og hvis man så er rigtig dygtig, så kan det være, at man på et tidspunkt bliver professor. Så det er jo selvfølgelig vores allesammens mål. Kender I ham her? Ja. Det er verdens klogeste mand, ikke? Det er også den sejeste, Albert Einstein. Det er jo det, vi alle sammen gerne vil, ikke? Sidde der i Chesterfield-sofaerne med lange skæg og ryge cigarer og tale om de store mening med livet og sådan noget, ikke? De store spørgsmål. Selvfølgelig. Der er også nogen, der hellere vil være på første holdet, men sådan har vi jo forskellige prioriteter i livet. Men det er i hvert fald en ambition for os, og for mig specielt. Godt. Hvis vi så går tilbage til hjernen. Det her, det er et billede af en hjerne, set fra siden. Det er taget med det, der hedder en MR-scanner. Er der nogen af jer, der ved, hvad en MR-scanner er? Det er sådan en magnet, ikke? Det er nemlig en magnet. Og hvis man kigger på magnetisme, så er det selvfølgelig sådan, at hjernen er magnetisk. Men det er alle mulige andre stoffer faktisk også. Så længe de har en ladning i sig, så er de magnetiske. De er bare ikke polariseret ligesom hjernen. Det vil sige, at hvis man putter en hjerne for eksempel ind i sådan en MR-scanner, som er en kæmpe magnet, så vil den egentlig lige sætte sig op på siden af den her magnet. Men alle proteiner inde i hjernen vil begynde at vibrere i det her magnet.